Simon. Jeg blev omringet af sådan 5. Ja, hallo? Drager Alliance. Det er det, der længst ud mod højre. Det er det, der længst ud mod højre. Vi ses. Ja. Hej. Han kan slå mig ihjel på et slag. Jo, i WoW bliver du til et spøgelse. Hallo. I WoW bliver man til et spøgelse, Simon. Shit. Jeg skal gå nu, desværre. Ny sæson. Det bedste er, at jeg skal ud og kæmpe til de hårdeste stævner i Europa. Ruben og Marie, I skal jo afsted i weekenden allerede. Sidste sæson gik det jo rigtig godt for Ruben til de danske stævner, så nu bliver det rigtig spændende at se, hvordan det går til de internationale. Gå sammen to og to ud på linjerne, og så laver vi nogle dobbeltøvelser. Okay, er du klar? Jeg skal lige se på et par detaljer. Ja. En, to, lille marchen, okay? En, to, kommer lidt tidligt. Pas ned. Ja. Godt gået. Dygtig dreng. Så skal vi ned og nakke med alle sammen i Berlin, hva'? Helt sikkert. Jeg skubber din maske hen til dig med fødderne. Jeg spiller slet ikke fodbold med den. Og jeg laver slet ikke totalt mange driks. Du har den. Den må du simpelthen selv hente. Du kan lige hjælpe mig med på den her. Sådan der. Så er vi færdige. Nej. Jo, så er vi også selv færdige. Er du okay? Okay, Ruben. Åh, ja. Hvad? Lidt spændt. Det må man også godt være. Ikke også, det er i orden. Jeg ville være mere bekymret, hvis ikke du var spændt. Okay? Dem der slet ikke kan mærke, at de skal fikse stævne, det er også typisk dem, der rører ud til det. Hvis man skal have sovefugle i maven, så går det. Så bliver man ikke sådan noget. Okay? Hurtig arm, ikke? Rolig,
Ruben, oh, du er lige nødt til at slappe af, ellers kan jeg ikke forstå, hvad du siger. Ruben, hvad skete? Jeg lader bare rave først, og hun kan ikke finde ud af at se det. Hey, Ruben, du har fægtet for mange stævner nu, til det går så galt, fordi du taber en gang, ikke? Det kan godt være, at du er sur på hende, det forstår jeg godt. Du må også godt være sur, men du er lige nødt til at vide, der er en kamp igen om den. Okay? Og med den? Altså, det kan vi kan ikke bruge det, altså, du kan ikke fægte, når du er sådan der. Du bliver simpelthen nødt til at finde noget ro i kroppen. Okay, og fokusere på næste gang. Forstår du, hvad jeg mener? Ja. Det er lige din opgave nu. Okay, fordi så skal resten af dagen nok blive fint. Okay? Men det er lige nu, du kan bestemme, om dagen den bliver sådan her hele tiden, eller om du er mega kold i røven og bare går ud og fikter næste gang. Okay? Jeg har altid haft med forhånd. Det har jeg. Hun vil ikke høre dem. Jeg har altid haft. Det er så muligt at vinde. Det er sindssygt. Kom, kan de sige lortet om mig. Hun tror, det er fodbold. Hun tror, det er fodbold, der lader han kende. Ruben, der er lige en lille øvelse nu. For nu af er det, må man kun snakke om næste kamp. Okay. Okay? Er du med på den? Nej, super. Du er meget god. Det var faktisk meget godt. En stjerne. To stjerne. Nej, ikke tre stjerne. Men to stjerne er meget fedt. På en bonusbane. Og det var godt. Åh, det var meget fedt. Og nu får vi tre stjerne. To, tre. Gul bil dernede. Det var en gul varvogn. Nej. Det er faktisk ikke særlig. Gul bil. Nej. Gud, vi er herovre! Ej, det var mig, det var mig. Begge to. Nej. Hvad? Hvad? Det plejer kun at være lyserød bil. Gud, bilen er en kys. Nej, det er kun lyserød, der er kys. Den har vi sagt en gul bil der. Det er faktisk ret mange gule biler. Lyserød? Det er faktisk... Wow. Nej, det vil vi ikke finde. Nej. Ikke finde den. Ja, lyserød igen. Ikke finde den! Der er faktisk en lyserød bil. Men du må ikke sige den. Så? Nej. Nej, fordi jeg sagde ikke lyserød. Nej, du sagde du det. Det er lige meget, hvem jeg kysser. Ja, det er ikke mig. Jeg kysser mig selv. Du har minus, mange minuskærester. Jeg kan godt definere det snart. Definering afbrudt. Okay, det var 127 kærester. Positiv. Det er 1-0 til mig. Put.
talte ikke, det der. Jo, men det talte ikke der. Jo, det gjorde. Da du sagde hold, fik jeg point, din gunk. Mit angreb. Det er 3-2. Hvis du er 3-2, skal du tilbage til linje. Du skal tilbage til linje! Hun synes så mærkeligt. Hun fægter med nogen, som vi fægter kun til 5. Du sagde lige, at du får 2 point til. Nej, vi fægter til 5, men ikke til 5. Ruben, så dig bagefter lidt. Du skal op og stå. Det kan jeg. Ja, men så hiver jeg dig lige op og stå. Kom her. Han kvister som en værketaber også. Hvad hedder Ruben? Ikke så meget. Ikke så meget. Så er der nogle ting, jeg lige vil snakke med dig om. Både Berlin og det til DM og sådan nogle ting, ikke? Lige pludselig og taber du en kamp, eller de andre får et point på dig, eller sådan noget. Hvad er det så, der sker? Sker lidt op, måske? Ja, ikke? Så der skal ikke så meget til for at slå dig ud, hva'? Og så er man bagud med 2 point, kan sagtens redde, så er du bare sådan helt ødelagt, ikke? Hvad er problemerne med det? Og så vinder man slag i kampen i hvert fald. Nej, vel? Risikoen er lidt, når man vinder, så bliver man også rigtig, rigtig dårlig til at takle i modgang. Så det er altså rigtig vigtigt, at du tager til Polen, og du udfordrer dig selv. Ja. Fordi jeg kan give dig 1 million lektioner, og du kan blive sindssygt dygtig til træning og sådan noget. Men hvis du bliver hyldet ud af den, hver modstander sætter 2 touché, så er det langt større vejen, lidt lige meget det her. Ja. Kan du se det? Så det skal du arbejde med nu af. Ja. Du bliver nødt til at være lidt koldere i røven, ja, når du fækker. Og det går lidt skidt engang. Det gør det. Så der er sgu ikke nogen, der er kommet til hverken verdensmesterskab eller OL eller noget som helst uden modstand, okay? Yep.
Må vi tage tøjet af? Jo. Nej. Vi stopper lidt før, så det er nok om 5 minutter. Så er ikke så... Den spiller bare 1 sodavand. Den spiller bare 2 sodavand. Hvad? 4 sodavand. 8 sodavand. Skarp. 9 sodavand. Skal jeg sige 11 sodavand, eller skal jeg spare dig? Jeg siger 11 sodavand. 20 sodavand. Hvad? Marie er sejder. Hvad er sej? Sej, sejer, sejeste, sejer en super sej, Ruben. Marie er sej, Ruben er sejer. Synes I, hvem der kan spise flest popcorn? Hvem der kan spise i munden, eller hvad? Og så kører jeg munden. Popcorn. Så er du klar? Hvor klar er du? Er du så klar, eller er du så klar? Så klar. Klar som en tiger? En leopard? Okay. Det lyder sgu godt. Det gider mig til at se. Det er sådan ligesom sådan noget kung fu, så er der også træneteknik, at man fanden laver den. Det må være pigerne, der gør det. Hvem gider at være en træne? Der er også en drageteknik, og der er tiger. Dragen og tiger. Og tranen. Er der ikke en med? Gåsen? Nej. Nej, der er sgu ikke en ged. Nå, Ruben. Hvad med, at du løber lidt frem og tilbage på den piste her nu, og der ved. Gør det, der nu skal til. De der nemme kampe der. Man skal bare hele tiden vide. Men det er selvfølgelig fedt at vinde, men man kan også blive lullet en lille smule i søvn. Ja. Så man skal hele tiden ligesom kunne vaske tavlen ren, og så gøre sig klar igen. Ja. Okay, for man ved aldrig, hvornår er det pludselig er Peter Parker, man møder sådan for en eller anden, ikke? Ja. Altså, hvor er det rigtig stærkt, ikke? Er du med på den? Ja. Ja, sådan der! Okay,
så er du i top 16. Ham den næste, han ser altså virkelig, virkelig god ud i rummet. Træk vejret, buddy. Træk vejret. Ja. Vi kan prøve at sidde lidt op, hva'? Skal vi prøve det? Ja. Ja. Træk vejret ned i maven. Er du okay? Ja. Du er da uheldig, hva'? Træk vejret igen. Træk vejret ligesom før. Ligesom før. Du er på allerede igen nu. Giv alt, hvad du har tilbage nu, ikke? Giv alt, hvad du har. Godt fikket, ikke? Stolt af dig, Ruben. Men det var en svær arm her, hva'? Ja. Hey, op med videre. Du blev sgu da lige nummer 5 i Europa. Du er meget sejere end 10 DM-medaljer. Thank you.
og gerninger, se mig. Er det min mandag? Min. Nej. Jeg prøver ikke at kaste dig. Yeah.